Fif. Og det er Mogens, mig, Birk. Som har været her i God Fif. Og vi har fået et brev. Fra Lise Bjarne Pedersen. Det har vi oplevet, Pedersen. Fra Lemvig. Der skriver fra Lemvig. Jeg har et problem, og problemet kender vi jo alle sammen. Værktøjskasse. God gammeldags værktøjskasse. Hængslerne heromme. Kan simpelthen ikke lukkes over. Og som altid i God Fif, der kan vi ordne det. Og det vil vi jo nu demonstrere. Mogens, mig Birk. Og vi starter her med noget ultra velhør. Man starter som altid med kanteren her. Ja, det var ikke det. Jeg havde ikke snakket om det. Meget ked af. Det sker nogle gange. Lige lidt valg ultra på kanteren her på hængslen. Jeg skal være meget forsigtig til efter med landerne. Det gør min kone ikke engang. Det er altså ikke for sjovt. Jeg er meget koncentreret. Og vi må ikke glemme svamp. Og det skal lige siges, at I må ikke blande de to navne svampe fra naturen og skuresvampe sammen. Jeg kan lave flætninger på det. Meget forvirrende, men vi tager, Mogens til dig, vi tager skuresvamp. Skuresvamp? Det er sjovt. Det ligner sådan en natur af en. Og den anden. Og den anden, vi tager dem begge to. Og så lukker vi. Vi lukker. Og så er vi næsten 100%. Næsten siger vi siger helt sikkert 100% sikkert på, at den ikke kan åbne. Så er du klar, Mogens? 3, 2, 1, go! For sygt. For damn. Vi har altid haft et problem. Skud fanden i helvede. For Søren Sørensen. Så er det godt, at God Fif altid har en anden udvej. Gaffatape. Gaffatape. Virker altid. Altid. Gaffatape er på. Og nu er vi 100% sikre på, at den kan ikke åbne. Den kan ikke åbnes. Og Bjarne, Mogens, du har lige et rigtig godt trick til Bjarne herefter. Ja. Må vi lige se lidt nærmere på det? Vi ved alle sammen. Værktøjskasse fra 60'erne. De er grimme. Det er de. Altså. Så har vi ja, de er grimme. Vi supplerer med. Og de gratis skal jeg lige supplere. Stjernekaster. Føtex til en tyr. Og så med brusen, man tænder dører. Og så tager man her. Sikkerhedsafstand 1 meter. Sikkerhedsafstand. 1 meter. For helvede. Det er farlige sauer. Ja, helt farlige sauer. For Søren. Virker ikke? Ej, det virker. Det virker! Og så er vi... Det var så God Fif. Og vi tænder som altid en gammel dansk. Har du taget den fra mit skav? Nej, den til Bjarne. Det er en gammel dans til Bjarne. Birk for syg. Der står også Mogens på. Så sender vi en gammel dans. 1000 tak. Nu gælder det ud. Her sender vi så 1000 tak. Så er vi færdige her i God Fif.